Okay. Nu er Mikkel klar til at lave en... og vi skal gætte, hvad det er, hinanden giver. Og du starter. Ja. Det er fordi vi har 3 dårlige ting til hinanden. Okay. I kan lide... Den der chokolade, den galt. Det er gud, den er stand. Nej, det er lige meget. Okay, her er den første ting, jeg vil kigge. Ja, du må kigge. Den der er den første ting. Ej, jeg tror ikke, I kan se. Jeg ved ikke, hvad det er. Lige at skåre den på bordet. Nej. Kan du lide det? Jeg kan vise dig alt det, jeg gav dig bagefter. Og nu skal jeg give dig en anden ting. Video. Nej, jeg giver alle mine ting først. Jeg skifter altid bare. Nej, jeg lægger lige jeg giver lige dig mine ting først. Okay. Nu giver jeg dig en god ting. Jeg ved ikke, om du kan lide det. Enten, hvis du kan lide det, så er det en god ting. Hvis du kan lide det, så er det en god ting. Du må godt spytte det ud. Den er god for dig, tror jeg, hvis du kan lide det. Jeg kan i hvert fald ikke lide det. Men min søster kan godt, og min storebror kan godt. Men vil du have det dårligste til sidst? Nej. Vil du have det dårligste nu? Ja. Jeg ved ikke, hvad det er. Er det marcipan? Hvad er det? Nej, pænt bare. Jeg synes, det er rimelig godt. Det er marcipan? Det tror jeg ikke. Okay, jeg prøver også. Okay, der du får 2. Her, smagen. Har du spist før? Er du bare nu? Det er det. For duft til det, så kan vi vide, hvad det er. Ja, jeg vil godt være det. Har du spist det? Er det en god ting, synes du? Ja, de der værdigheder. Ja, de der, jeg ved ikke. Kerner. Ja. Og nu er det min tur til at få alle mulige ting. Okay. Kom lige tættere på. Spis. Så får jeg lidt om det. Husk karamel. Rigtigt. Vil jeg have den dårlig nu? Ja. Åh! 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 Hvor en jellybean. No shit. Okay. Kan du ikke lide det? Det er en skildpadde. Ikke den store, men de er små. Det ser du så ikke til mig, vel? Den kan du godt lide. Det er den bedste ting, tror jeg. Det er nok den bedste ting. Få nu ind i munden. De der optænder. Nå, men det var denne video. Mikkel har fik nogle gode ting. Hvis han kunne ikke lide, men det kunne jeg godt. Godnat, vi så godt i